på TV30. Jeg er Preben Egedal, og i dag skal vi snakke med 4 unge på Greve Gymnasium. Jeg sidder her med Lone Patrikova. Hun vil gerne fortælle os om det er en god ting, at unge de iscenesætter sig selv på Facebook. Ja, jeg synes det er fint, at unge iscenesætter sig selv på Facebook. Men man skal også passe på, at man ikke fremstår som en person, man slet ikke er. Og jeg iscenesætter selv mit liv på Facebook ved at lægge billeder ind og skrive nogle bestemte statuser og vise på den måde hvem jeg egentlig er. Tænker du så over, for eksempel, når du går ind og liker Justin Bieber, tænker du så over, at det med mine veninder nok synes var lidt mærkeligt? Eller gør du bare noget, som du selv har lyst til? Jeg liker det, jeg selv har lyst til, men jeg har aldrig like Justin Bieber. Nej. Så du tænker slet ikke på, hvad andre synes? Jo, selvfølgelig tænker jeg på, hvad andre synes også, men jeg liker bare stadig, hvad jeg selv synes. Okay. Det er i orden. Det var alt for Lone Patrikova. Tilbage til studiet. Jeg står her med Inger Salvadorza. Hun vil svare på nogle gode spørgsmål, som jeg kommer med. Er du blevet mere selvstændig? Ja, jeg synes helt klart, at jeg er blevet mere selvstændig. Jeg har rigtig mange valg, jeg skal træffe. Men til min skole og tøjvalg og musiksmag. Jeg kan vælge alt selv med hvad jeg og hvem jeg vil være. Og jeg kan vælge min helt egen identitet, fordi der er så mange valg, jeg selv må træffe. Så hvis det er blevet på mode, at man skal have en højhælet på i skole, så er det bare fordi hvis du ikke kan lide det, så tager du ikke højhælet på? Nej, ikke nødvendigvis. Man kan få lov til at være sig selv og have på, lige præcis hvad man har lyst til. Og man er ikke udstødt, hvis man har noget andet på, end hvad ens bedste veninder på. Okay, så hvis du var i en gruppe, og de alle sammen synes, det var grimt, ville du så stadig have det på? Det kommer meget an på, hvad det er, og hvad gruppen siger til det. Jeg tror, at jeg vil stadig gøre, hvad jeg lige selv har lyst til. Mindre at de selvfølgelig dropper mig, fordi jeg havde højhælede sko på. Så det har sin, i nogle sager, der vil du gøre, hvad du har lyst til, men hvis det var sådan en ekstrem ting, så vil du nok rette efter. Nej, hvis det, der er også, det er også svært at skille mellem rigtig og forkert og sådan. Men det kommer meget an på, hvad det er. Det var alt, vi havde her fra Sydpolen. Tilbage til studiet. Jeg sidder her med Patrick Søren Jørgensen Svendsen. Han svarer på nogle spørgsmål omkring at omstille sig selv. Patrick, omstiller du dig selv, når du er sammen med nogle forskellige mennesker? Ja, helt klart. Når jeg er sammen med drengene, så er en helt anden person, end jeg er derhjemme. Så det er generelt, så skifter du hele tiden? Ja, også mellem skolen og hjemmet og sporten. Ja. Du synes du det er et problem, eller synes du det er en god egenskab at have? Jeg synes det er en meget god egenskab. Jeg skal ikke hele tiden være sammen. Nej, men det kan ikke blive for meget? Lidt? Nej, synes jeg. Okay. Men tak for interviewet. Tilbage til studiet.